det er jo også bare et tog fra København. Altså. Og så er vi jo bare lige hjemme et par dage før, et par dage efter, og så finder man ud af et eller andet. Murata til ja, det var vist here we go. Okay, jeg prøver lige at forestille mig til derhen. Jeg ser simpelthen, at jeg overvejer lige at tage hen nu. Og har bare fuldstændig tørre. Så jeg bare sådan... Sådan ret tørre. Forestil dig, hvordan kommer på stationen. Han ligner en, der ikke spiller fodbold. Lige pludselig skal du stå og tage en leder, eller ham der kursuslederen. Han tør ikke pludselig ikke stå. Minibag. Så sidder man i nærmest, og så bliver der bare snakket. Det var bare alt muligt. Så sidder jeg bare og kigger på det. Jeg sætter bare, jeg bare ikke fedt. Han har jo også verdens bedste agent. Du har også heller ikke været der. Han har verdens bedste agent. Kæft, se det. Ja, det er fedt, når man går ind på en pil eller karrieren. Vil du gerne have, at det er noget fedt, eller vil du gerne have, at det er noget, du bare overstår? Holder hånden over. Jeg vil jo altid gerne bruge min tid på noget fedt. Altså sådan... Det er lang tid. 5 dage. For mig er det lang tid. Ja, det siger godt, de 5 dage, det er... Men det er bare sådan, hvor meget kommer det til at sådan udtrætte mig. Tror du ikke det? Altså selv, jeg tror, hvis du var helt i tip-top form, ville det udtrætte. Stadig udtrætte mig. Ja, og lige nu er du ikke i tip-top form. Det kan man ikke lige se. Jeg synes, vi kunne gå lidt Flixbus. Du vil ikke lige køre den igennem. Det må bare lige for os. Prøv igen. Så sige, det er nok det, vi er kommet frem til lige nu. Og hvis det er frem der, så... Jeg tror bare, der var dårlig forbindelse. Ja. Men vi har lige snakket, og jeg tror, vi bestiller den der bus. Fordi også sådan, vi talte om, det kunne være en mega træls situation, hvis jeg kommer hen på stationen, og så skal vi så er der nogle biler, hvor vi skal sætte ind i, og skal køre hen til den der fællesstation, og så skal man sige hej, og hvem er du, og hvem er jeg, og sådan noget. Og jeg vil jo bare helst bare sige stille og fred, og ikke snakke med nogen, og kigge ud af vinduet. Og det er også bare sådan en nedtursfølelse. Har I rykket op nu? Ja. Sådan, Topscore. nej, Han har jo ikke skulle flytte. det er det. Det er jo samme by som Barcelona. Så hele familien, de har jo... Jeg gider ikke være sammen med andre. I mange år, og de skulle fandme ikke bo. Hvad? Okay, så gør vi det. Det skulle jeg sige. Det giver mig også lidt ro indeni. Godt. Næsten til Frankfurt. Jo, og det gør jo ikke noget. Godt. Det er jo en meget social tur også, jo. Der står med bliver delt op i 3 grupper og skal lave en masse ting sammen. Og lave præsentationer og alt sådan noget. Selvfølgelig Savio. Og det skulle være sådan, altså når man er inde i en gruppe, så er man jo nødt til også sådan snakke sammen, ikke? Men nej, jeg overgår ikke være sammen med mennesker. Jeg vil ikke engang overgå at være sammen med en veninde. Godt. Tak, mor. Man kan altid tage det næste år, det er så fint. Lindstrøm til Everton. Okay, hej. Hvem siger du? Lindstrøm? Så hun synes, det lyder som en god idé. Hun sagde, hvis du ikke overgår at være sammen med mennesker. Men det gør jeg okay. Og så er det 5 meget intense dage med det, ikke? Er det så ikke bare det, vi gør? Det kan jeg også bruge på. Så kan jeg klaske sammen. Du kan også helt nok de der Kobo til Fabregas og Bayern eller træning. Der er steget lidt i pris, fordi vi kommer tættere og tættere på. Sådan er det. Næste station, Hobro. Han er vist en stor fan. Vil du købe den, eller skal jeg købe den? Det er bedre, at jeg bare tager det, så har jeg begge billetter. Fabregas. Det var han kun på lån, eller var han? Jeg tror, han er
lidt... Den er Østpå. Ja, og så bare sådan lidt... lidt mere roligt-agtigt, hvor det er det der lidt sommerhusvej, hvor vi kan komme lidt ud og gå en tur i naturen. Vi kommer ikke til at få sommerhus.